Hej, drenge og piger. Velkommen tilbage til Waterland. Borderland. World Shot Avenger. Alright. Se hvor han gemt fra. Stadigvæk det samme sted som alle de andre gange. Oh. That is so annoying. Wow. Nå. Jeg har virkelig ikke lyst til at kæmpe mod dem en gang til. For det gjorde jeg nemlig sidste gang nemlig. Så jeg har virkelig ikke lyst. Nå, det var vist ikke noget specielt. Lad os lige gøre sådan her. Just a little bit. $1. Hvis bare det var her, har jeg været tilfreds, but nope. Desværre ikke. Nothing. Ow. Den gør det udmærket. Oh! Ja, det tænkte jeg faktisk ikke på. Kunne jeg godt have gjort. Nå, ja, ved du hvad? Skal du bytte nu med det? Jeg kunne godt have haft solgt nogle af dem. Lad os bare få dem her åbnet. Så må jeg se, om jeg kan huske det næste gang. Og nær. Ow! Nice. Ah! There we go. Lad os lige reloade, mens jeg har chancen. New weapon. I like that. Oh yeah, tid til lige at... Just want to talk. No, you want not talk. Huh. Whoa. Den klarer det helt fint. Den minder mig om nogle af de andre, jeg har. Eller har haft. Come on. Holy shit. Dejligt. Lad os lige reload. There we go. Come on. Woo! Take the
Nope. No more. Snap, snap time. Are you sure about that? Whoa. You think about the hell are we loaded? Nope. No more crush, crush. Jesus Christ. Det var da utroligt, mand. Come on. Are you serious? There you go. Jeg er sikker på, at det hele er reloaded. Lots of money. I like it. Nå. Den ryger sgu hurtigt, den her. Mine skud, synes jeg. Åh, cannot take it. Wow! Jesus Christ! Så hvor mange kommer der? Sig mig, vil de blive ved med at komme, eller hvad? Whoa. Nice. Ved du hvad? Lad os lige få skiftet noget ordentligt weapon. Why not? Den har dejligt mange skud, nemlig. Selvfølgelig ikke mega hammer stærk, but ja. Wow! Fair nok. Lad os bare få fyret de sidste skud af. There we go. Oh wow. Many weapons to me. Wow. Og det er et shotgun skud, hva? Whoa! Jesus Christ. Kæft, den er latterlig, mand. Wow. Oh, sorry guys. Lad os få den væk. Lad os få noget med noget goddag i.
Lad os lige forordne ham her, fordi han er da... smadret irriterende. Sådan der. There we go. Nope. Det er nemlig, tror jeg, ikke er dog. There we go. There we go. Come on, reload. Oh god damn it, I did it again. Det er okay. Skal jeg se om jeg kan få nogle par skud her. Wow. Nej, det kan jeg gøre bagefter. Holy shit. Wow. Lækkert. Perfekt. Men ikke det helt vilde. Yeah, we'll they make us sing like that, like once a week. Come back when I have. Jeg kan altid få den solgt, nemlig. Så... why not? Quite lækkert. Hvad så? Shotgun-skud, hva'? Igen, jeg fik også brugt rimelig meget jo, så... oh my god, den ryster. Holy shit. Not strong enough. De vil være sikre på, at man ikke løber tør, hva'? Det var vist det, tror jeg. Det er ikke ud som om, der er så meget mere. Der vi går. Der var han. Jeg havde sgu en fornemmelse på det dog, dude. Come on. There we go. Just a little bit better, but I gotta take it.
Ah, okay, så det er sådan en. Ikke noget særligt. Der vi går. Ved du hvad, jeg tror faktisk, den er... definitivt i hvert fald bedre end, det der skrammel. Ja, ja det er den. Jamen, så ved jeg, hvad jeg skal have solgt. Jeg synes bare, der var noget mere her. Eller var det bare, mig? Jeg synes bare, der var endnu en... en kasse her. Det kan godt være, det bare er mig simpelthen. Der er vist ikke mere her. Just a little bit of money. Se om der skulle være noget her. Bare en hel masse skud, jeg desværre ikke rigtig kan tage af. Masser af shotgun skud. Åh, der var han! Lækkert! Lige et øjeblik, guys. Nå, no, okay, super. Nå. Det er bare, ja, jeg er definitivt i hvert fald klar til, at der er en mere. Åh! Oh, virkelig? Wow. Jeg synes ikke rigtigt, der er noget, der sådan er... lækkert her. Skuffet. Skal du bytte med dem? Det der sted kan jeg derfor i hvert fald godt huske. Vil du hvad? Jeg skal lige smutte op og, kigge. Ja. Yeah. Jeg synes bare, der var noget her, men... ja. Skal du pytte med det? Jeg har ikke lyst til at... det jeg kan høre. It's creepy. Masser af healing jeg desværre ikke rigtig kan tage. Skal du pytte med det? Nå. Videre. Fik orden der ved at score den. Hvor skal jeg så hen? Hurtigt. Okay, jeg skal helt derop nu. Come on. Nej, jeg kan desværre ikke tage mere. Lad os lige tjekke hernede faktisk. Lad os bare få en lille smule HP for det. Why not? Reload.
Why not? Ooh, what was that? Ah, okay. Woo! Den der skal jeg også have solgt. Nå, så skal jeg faktisk bare tilbage, ja, ikke sandt? Jo. Nå, så kommer jeg nok alligevel til at få banket alle de træer. Ah, der er vist ikke noget derovre. I hvert fald ikke noget, jeg har lyst til at så tjekke af. Fordi det gjorde jeg nemlig sidste gang. Nah, det er vist bare at skulle ud, jeg desværre ikke rigtig kan tage noget af. Bam! Yeah, come on! Come on, you can do it! Hey girl, what's up? Come on. Just a little bit closer. Come on. Ej, desværre ikke lige nu, girl. Come on. Yeah, come on. You can do it. Come on. Come on. Don't be shy. Come on. You can do it. Come on. Now. I'm too fast for ya. Nice. Oh, wow. What's this? Nah, they're okay. Hello? Hmm. Er det hernede der? Ja, ved du hvad? Lad mig lige få dem ordnet, og så gå tilbage og få tingene solgt. Hvorfor ikke? That is annoying. There we go. Just one more. Nah, det har jeg så ikke tid til. There we go. Nah, det er helt okay. Lad mig komme af med de her skodvåben. Det var... Ja. Den der var heller ikke noget at hurra for, eller hvad? Jeg kan faktisk ikke engang huske det. Ja, med den der... Lad os se. Ja, væk med den. Until we meet again. Okay. Se, hvad har jeg af forskellige våbenværk. Den her BB holder jeg. Sådan der. Jeg kan ikke huske, hvordan noget værd egentlig. Jeg synes ikke, jeg husker, at det var noget. Welcome to ye old bullet emporium. Lad os bare væk med en. Åh, det er min normale, ja.
Ja, okay, den anden er definitivt i hvert fald stærkere. Lad mig lige se om... Vil du være, lad mig bare prøve den lidt. Og så... Ja, hvis den ikke er noget, så... Væk med en. Jeg havde ikke flere af de der, jeg kunne... sælge, vel? Jeg har ikke flere af de forskellige. Lad os lige se engang. Ah, okay, så det er det samme. Fint, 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 fint. It's funny. No? Hmm. It's looking cool. Nice. Uff. Nå, lad os lige smutte herop. Hvorfor ikke? Lad os lige se, hvad har jeg. Så jeg behøver ikke to af dem, faktisk. Så... Pistol. Definitivt er. Ooh, I can take this one now. Ikke? Se, hvad er det for noget? Ja, den er bare ikke særlig stærk. Oh. Det kunne jeg jo faktisk gøre. Jeg kunne stort set gå frem med snup, hvad der faktisk er der. Smut tilbage. Og få det solgt, faktisk. Hvorfor ikke? Why not? Fordi der var definitivt i hvert fald noget våbenværk hernede, jeg ikke kunne tage før, nemlig. Som jeg rent faktisk kan tage nu. Og så få dem solgt. Why not? Lad os se noget. Ja. It looks cool, but not very strong. Nah, sgu ikke noget håber på hvorfor. Nå, det var vist bare skud. Men tænk at den jeg har der er faktisk en del bedre. Ja, yeah, holy shit. Den er rimelig grin. Wow. Oh, now I can take it. Ah, der var nogen, der jeg gik glip af. Okay, oh, ja. Yeah. Det var nemlig rigtigt. Præcis. Stop, stop the human. Stop. You stop. Oh, bad human. Make broken. No more crush crush. That's it, right? No more crush crush for you. Oh, så den var her. Let's see. I gotta double it. Let's see. Maybe. I like it. Mm-hmm. Let's see. 59. Shotgun. Nah. Det var vist ikke. Det er helt vilde. Den er stærkere end min egen. Den er definitivt ikke stærkere end den der, men... Tænkte jeg.
Se, det er 35, det er alligevel 18 mere. Lad os tjekke det, lad os se. Nope. Det er den sgu ikke, du. Sniper. Mm. Se. Den er, det var min, absolut min favorit. Lad os se. Ikke helt nej. Men lad mig bare lige tjekke den. Lad os se. Nej, det er okay. Oh, sorry. Der. Væk med dig. I will check you. Nej, vil du, nej, vil du have. Jeg smutter lige tilbage, og så får solgt, hvad det er, jeg skal have solgt. Noget HB Ruffer. Nej. Men selvfølgelig har jeg stadigvæk lige tænkt mig at få afprøvet den her noget mere, for at se om... om det faktisk er... my god. Nå ja, men så får jeg jo afprøvet den. Stå nu stille, mand. Jesus Christ. Again it's up. What the heck, man? Okay, det er ikke fordi den er super mega stærk. Wow. Altså, og vi snakker små edderkopper. Wow. Lad os lige se. Den her er så meget stærkere. Lad mig bevise det. Hvis jeg får muligheden for det. Selvfølgelig. Nej. Det var jo bare ikke givet. Nej. Ved du hvad? Sådan er det jo. Nej, det var... Jesus, don't scare me. Nej, det var ikke noget... Men den er cool, og den ser rigtig cool ud. Men det er ikke noget særligt, desværre. Det er sjovt, jeg har endnu ikke fundet en sniper, der er bedre end den her. Der kan ligesom sige, at nu kan jeg få den her solgt, faktisk. I like this pistol. Whoa. Alright. Goodbye. Den der... Ja, den skulle jeg have det her. Goodbye. Ja, goodbye. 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 And this one, goodbye. Watch out for the lurks. Nice. Whoa. Okay. Jeg kan godt se, at det kommer til at, til at tage lige lidt ekstra tid og mig at gå lidt frem og tilbage. But hey. Jeg håber, det er helt, helt fint. Lad os se, om våbnet stadigvæk er der. Det håber jeg da. Men igen, efter et stykke tid, så, så forsvinder de. Desværre. Ja, lad os lige få pulsen ned. Now I can do it. Uha.
Okay, lad os se om jeg kan... huske hvor de er henne egentlig. Se, det var... Du er vist herovre, tror jeg. Don't remember. Se, var det her? Det var det sgu. Huh. Dejligt. Det ser rigtig fedt ud. Det er helt sikkert. Jeg prøver mig ikke at lide om det her. Men ellers, ja. Men det er desværre ikke sådan rigtig noget, jeg gider. Nå, vi skal da nemlig lige love for, at jeg får godt nok nogle penge indført. Hold det nu fast. Lad os lige få dem væk. Ingen grund til at have 20 shotguns. Ja, dem skal jeg også. Det var den der, jeg også skulle have væk. Ja. De double check om det hele er reloaded. Super lækkert. Man, jeg har virkelig, virkelig lyst til at smutte dernede. Men igen, I har jo set, hvad der er dernede. Jeg har været dernede den 3-4 gange, vil jeg tro. Ikke sandt? Jeg håber ikke, at jeg lige pludselig og falder rundt. Der vi går. Det var den der og den der. Ikke sandt? Der var ikke mere, vel? Nej. Don't die. I'll try not. Ja, okay, det tog lige et godt stykke tid om at få det gjort, så lad os gå ned og lige tjekke det ud, jeg skal tjekke ud. Og så er det, Can I? Oh my god, yes. Wow. Come on, you can do it. Super lækkert. Ayo. Bum. Bum. Nå, der kom det. What the heck? Are you serious? Okay, okay, okay. Ah! Fint, fint, fint. Lad mig lige få dem her ordnet så. Where are you? Why? Come on! Oh wow! Woo! Jesus Christ! Give me that! There's more? Is this more? Jo, det er nemlig ikke noget at håbe på for det her våben. 12%. Wow.
All right. Jesus. Oh my god, that is so weak. What? Nah, lad os bare gøre sådan det i stedet for. Fik jeg virkelig... Var det det, jeg fik ud af det? Are you kidding me? Virkelig? Skjoldvåben eller skjold... Skjold... Virkelig? Der er prostat. Ja. Åbenbart. Var jeg faktisk skuffet. Wow. Sidst jeg gjorde det, der fik jeg sådan et awesome weapon. This one. Holy shit. Og så giver den mig... Wow. My bullets aren't magic, but they are cheap. Bye. Jeg ved ikke, hvad den, gav mig. Jeg kan ikke se det. Det var den der. Ja. Wow. Hvor er jeg skuffet? Keep the bullets flying. Thank you. Good sniper. Den her er heller ikke helt dårlig faktisk. I like it. Så du har set et virkelig godt weapon. And that was that. Ja, jeg ved da. Lad os da smutte helt herop, og så... Så var det det. Nå. Tusind tak, fordi jeg set med den her gang. Håber, at I har nydt det. Håber ikke, I har noget imod, at jeg løber lidt frem og tilbage, for at være sikker på at snuppe, hvad jeg skal snuppe. Solgt, hvad jeg skal have solgt. Jeg røvede lidt der, solgt bare det. Men ja, husk at like video og alt det der snask. Og så, så er stor chance for, at jeg definitivt i hvert fald vender tilbage. Det er helt sikkert. For jeg er definitivt i hvert fald ikke færdig med det her endnu. Og når den der, den kommer, det bliver så fedt. Det er helt sikkert. Men ja, pas godt på hinanden derude. Til næste gang. Hej så længe.